Historien bevæger sig i konjunkturer i en vekslen mellem krig og fred, ro og uro, kaos og kosmos. Nogle begivenheder nedskrives og huskes, mens andre bliver glemt og forsvinder i fortidens dulmende mørke. Historiens gang er præget af afgørende øjeblikke, der medfører tiden som skiftelighed og forandringer. I efterdønningerne af epokegørende forandringer står mennesket med spørgsmålet: hvilket øjeblik var afgørende for forandringen? I forbindelse med invasionen af Irak i 2003 blev den amerikanske præsident George Bush's kamp mod slyngelstaterne i Mellemøsten en realitet, og den vestlige verdens forsøg på at udbrede demokrati blev taget til en ny dimension. Magtkapløbet om det flydende guld, olien, var måske den skjulte dagsorden. Men hvad fik bæret til at flyde over? Hvilket øjeblik var afgørende for amerikanernes invasion af golfstaten Irak? Indsættelsen af Hitler som rigskansler i 1933, murens fald i 1989 og Rosa Parks opgør med segregation i USA i 1955 er blot eksempler på afgørende øjeblikke, der har haft stor betydning for historiens udvikling. Men invasionen af Irak er interessant for at forstå vores samtid i dag, hvor uro og vold præger Mellemøsten efter det arabiske forår i 2011. Vi lærer og udvikler os gennem en forståelse af historien, og invasionen af Irak har haft stor betydning for det vestlige samfunds tilgang til Mellemøsten. Vi vil undersøge, hvilke faktorer, der havde betydning for invasionen af Irak, ved at dykke ned i Iraks historie, samt amerikansk udenrigspolitiks nyere historie. Irak er 10 gange så stort som Danmark, med 22 millioner indbyggere, hvoraf 75% er arabere, 18% er kurdere og 7% er fra andre befolkningsgrupper. 95% af irakerne er muslimer, hvoraf 60% er shia-muslimer og 40% er sunni-muslimer. Ved at undersøge Iraks lange og blodige historie vil vi finde det afgørende øjeblik for invasionen. Irak har en gylden placering i det frodige område omkring floderne Eufrat og Tigris, hvor omkring betydningsfulde og berømte kulturer har haft sin gang. Disse kulturer har haft en enestående bidrag til verdenscivilisationen. Her blev der for første gang dyrket intensivt landbrug, og her blev også skrivekunsten og hjulet opfundet. Desuden blev verdens første lovtekst formuleret her. Det har siden århundrede før vores tidsregning været en kamp om herredømmet i området. Efter profeten Muhammeds død i år 632 blev Irak en del af det kalifat, der blev skabt i Medina efter hans død. Et kalifat er en islamisk statsform, der samler alle verdens muslimer under en og samme politiske enhed, regeret af lederen kaldet kalif. I 749-750 forekom den såkaldte abbasidiske revolution, hvorefter Irak afløste Syrien som politisk og økonomisk centrum for kalifatet. Iraks nuværende hovedstad Bagdad blev grundlagt i 760'erne og var kalifatets hovedstad indtil mongolernes erobring af området i år 1258. I de efterfølgende århundrede hørte Irak under forskellige dynastier. I 1534 blev Irak indlemmet i Osmannerriget og var formelt en del af det osmanniske rige frem til 1. verdenskrig. Med opløsningen af det osmanniske rige efter 1. verdenskrig blev Irak et monarki og kom under britisk mandat frem til uafhængigheden i 1932. I år 1945 blev Irak medlem af FN og med til at danne den arabiske liga. Et spinkelt skridt på vejen mod demokrati. Monarkiet blev opløst ved et kup i juli 1958, hvor irakiske officerer dræbte den kongelige familie og de ledende politikere. Iraks første år som republik var præget af voldsomme omvæltninger. I 1968 kom det Socialistiske Parti for Arabisk Genfødsel, det såkaldte Baath-parti. De kom til magten ved et kup. Kort efter i 1972 blev Iraks olieindustri nationaliseret. Dette var et vigtigt skridt på vejen mod det fremtidige magtkapløb om olien. Sunni-muslim og leder af Baath-partiet Saddam Hussein blev præsident i 1979. Han blev en vigtig aktør i optakten til invasionen. Forinden havde han etableret et stærkt netværk i sikkerhedspolitiet og ministerierne ved at indsætte familiemedlemmer, venner og andre tilhængere. Saddam var blevet Iraks mest magtfulde mand. Irak blomstrede for første gang siden mongolernes invasion af Irak i år 1258 med Saddams tiltag. Irak havde allerede i 1970'erne skabt et anstrengt forhold til Iran, da iranerne støttede de irakiske kurders kamp om indflydelse i landet. I 1979 kom shia-muslimske fundamentalister til magten i Iran efter en revolution i landet, hvilket var medvirkende til, at Saddam Hussein invaderede Iran i år 1980. Han frygtede, at de iranske fundamentalister ville skabe et shia-muslimsk oprør i Irak og ville desuden have fat i Irans olie.
Han indledte med støtte fra USA, Saudi-Arabien og Kuwait en 8 år lang krig mod det terroristiske Iran. Krigen blev kendt som den første golfkrig, da den involverede mange stater ved den persiske golf. Saddam Hussein fik støtte fra Vesten til at udvikle masseødelæggelsesvåben. Frankrig hjalp med atomteknologi, USA, Italien og Tyskland hjalp med materialer til kemiske våben. Krigen gik i dødvande, og i august i 1988 indgik parterne våbenhvile. Irak var kraftigt økonomisk og militært svækket, hvor Irak krævede, at Saudi-Arabien og Kuwait eftergav ham den enorme gæld, han skyldte dem, da det Irak også havde udkæmpet krigen for deres interesser. Da Kuwait og Saudi-Arabien nægtede at eftergive Saddam Hussein gælden, besluttede han at invadere den olierige stat Kuwait i 1990 for at opveje sine tab i den iransk-irakiske krig. 6 måneder efter invasionen af Kuwait blev han fordrevet af en amerikansk ledet koalitionsstyrke under FN med George Bush senior som amerikansk præsident. Det internationale samfund nærede stor mistillid til Saddam Hussein efter krigen, og Irak fik ordre på at tilbagelevere samtlige masseødelæggelsesvåben, trods Vestens tidligere støtte til oprettelsen af disse. Desuden praktiserede Vesten efter en stram inddæmningspolitik mod Saddam Hussein og indførte restriktioner, der havde til formål at kontrollere og inddæmme ham. I de følgende år gennemgik Irak en svær tid grundet store økonomiske tab og den konstante trussel om angreb fra Vesten. Krigen blev kendt som den anden golfkrig, og 100.000 irakere mistede livet. Iraks og USA's ellers gode forhold havde med den anden golfkrig udviklet sig i en negativ retning, og spændingerne mellem de to lande steg mod den amerikanske invasion af Irak i 2003. For at forstå det afgørende øjeblik for kombinationen af disse spændinger og dermed det afgørende øjeblik for en amerikansk invasion af Irak, vil vi dykke ned i den amerikanske udenrigspolitiske historie. Amerikanernes oprindelige udenrigspolitiske fundament var Monroe-doktrinen fra 1823, der indeholdt et løfte om, at USA ikke ville blande sig i europæiske anliggender. Denne doktrin blev i 1947 erstattet af Truman-doktrinen og erklærede starten på den kolde krig med budskabet om at inddæmme kommunismen. Indvandringspolitikken blev derefter en klassisk del af amerikansk udenrigspolitik og blev som nævnt også brugt mod Saddam Hussein af George Bush senior efter 2. golfkrigs afslutning for at undgå, at hans regime forsøgte at udbrede sig igen. Præsident Eisenhower afløste Truman-doktrinen med Rollback-doktrinen i 1954, der ikke blot skulle inddæmme kommunismen, men også rulle den tilbage. Med Carter-doktrinen i 1980 blev amerikansk udenrigspolitik fokuseret på området omkring den persiske golf, da formålet med denne var at skride til handling, hvis Sovjetunionen forsøgte at kontrollere dette område. Allerede i 1990'erne opstod en ny konservatisme i USA, drevet af republikanske politikere, der mente, at det var USA's ansvar at udbrede amerikanske værdier som demokrati og privat initiativ i resten af verden, eftersom USA var den eneste supermagt på denne internationale scene efter Sovjetunionens fald. De mente, at USA efter 2. golfkrigs afslutning skulle have fjernet Saddam Hussein. George Bush Jr. blev overbevist om de nye konservatistiske argumenter med terrorangrebene udført af Al-Qaida, bevægelsen med base i Afghanistan den 11. september 2001. Den 11. september 2001 kommer altså til at stå som et symbolsk afgørende øjeblik i amerikansk retorik i forbindelse med invasionen af Irak. Med George Bush Jr.'s tale i kongressen den 2. juni 2002 introducerede han Bush-doktrinen og dermed den nye udenrigspolitiske linje for USA, hvilket fik stor betydning for invasionen i Irak 2003. Man taler om 3 forskellige amerikanske udenrigspolitiske strategier i forholdet til Irak i nyere international historie. George Bush senior var pragmatiker og introducerede i 1990 begrebet den nye verdensorden, med formål at skabe en ny international scene i forhold til under den kolde krig. Han forsøgte at fremme USA's interesser gennem afskrækkelse og inddæmningspolitik. Han opretholdte en sanktionspolitik mod Saddam Hussein, men mente, at han var en rationel tyran, der gennem inddæmningspolitik kunne kontrolleres. Præsident Bill Clinton var derimod idealist og inspireret af Francis Fukuyama.
Francis Fukuyama lagde vægt på en civilisationsfremmende strategi og på udbredelsen af demokratiske styreformer samt respekten for menneskerettighederne. Han mente, at udenrigspolitikken kunne bidrage til skabelsen af en mere civiliseret verden gennem samarbejde, hvor militær var yderste nødløsning. George Bush Jr. var realist og lagde sig i sin kritik af Clinton og Fukuyama tæt op af Samuel Huntington. Samuel Huntington introducerede teorien om civilisationernes sammenstød. Han mener, at civilisationernes sammenstød er årsagen til internationale konflikter. Han fulgte et kulturrelativistisk civilisationsbegreb, der medførte, at målet med udenrigs- og sikkerhedspolitikken blev at bevare og sikre egen civilisation. Den amerikanske udenrigspolitiske linje, inspireret af Huntington, fik dermed stor betydning for invasionen af Irak. Med Bushes tale om nationens tilstand til kongressen den 29. januar 2002 indledte han kampen mod terror. Han udtalte i sin tale, at Irak, Iran og Nordkorea udgjorde en ondskabens akse, som truede den internationale verdensfred. Med en tale i juni indledte han forebyggende krig mod sådanne stater. Irak stod først på prioriteringslisten, og der var bred international enighed om, at der skulle gøres noget ved Saddam Hussein. Briterne støttede amerikanerne i direkte handling, mens andre indflydelsesrige lande som Tyskland, Frankrig, Rusland og Kina mente, at det var nok at opretholde inddæmningspolitikken praktiseret siden 2. Golfkrigs afslutning. Amerikanerne havde flere argumenter for at invadere Irak. Saddam Hussein havde støttet terrorisme ved at give penge til palæstinensiske selvmordsterroristers familier. 2. Man antog, at Saddam Hussein var ved at udvikle masseødelæggelsesvåben. 3. Man frygtede, at Saddam Hussein stod i ledtog med al-Qaida. 4. Saddam Hussein var en autoritær og brutal diktator, der overskred flere FN-konventioner og menneskerettigheder i hans behandling af det irakiske folk. Gennem et regimeskift i Irak kunne Irak blive et demokratisk forbillede for andre mellemøstlige stater. Et mindre udtalt argument var USA's afhængighed af olie, og dermed nødvendighed for, at olien kom i mere venligsindede hænder end Saddam Husseins. Desuden mente kritikere, at George Bush Jr. ville afslutte senior Bushs opgave i Golfstaten. Modstanden var stor, og man klandrede USA for at bygge invasionen på falsk grundlag. FN's inspektører havde ikke kunne bevise eller modbevise, at Saddam Hussein havde masseødelæggelsesvåben. Der var bred enighed om, at han var en brutal leder, men andre regimer var lige så brutale som Saddam Husseins. Mange mente, at det var et amerikansk forsøg på at demonstrere magt efter ydmygelsen 11. september, der havde vist, at slyngelstater kunne påvirke supermagten USA. I månederne efter årsskiftet i 2003 steg oprustningen. Selvom USA var støttet af andre lande, herunder Danmark og England, var beslutningen ikke støttet i FN. I 2003 invaderede USA Irak med støtte fra blandt andet lande som Danmark, England, Australien og Italien. Den efterfølgende krig varede lidt over 3 uger, i løbet af hvilke 7.000 civile irakere og 30-40.000 irakiske soldater blev dræbt, mens blot 180 udenlandske soldater mistede livet. Da krigen begyndte 20. marts 2003, var 130.000 veludrustede og veltrænede soldater parat til at invadere Irak. Hæren var den irakiske stærkt overlegen, med baggrund i den store våbenteknologiske udvikling i 1990'erne. Allerede den 9. april kollapsede styret, og statuer af Saddam Hussein blev symbolsk væltet. Modtagelsen i Irak var blandet. Nogle fejrede Saddams fald, mens andre frygtede fremtiden. I krigens kølvand fulgte store spændinger i Irak, og der er hersket uroligheder grænsende til borgerkrigslignende tilstand siden. Forskellige etniske, religiøse og politiske grupper havde efter Husseins fald fri mulighed for at indføre voldelige handlinger, da der herskede en tilstand af lovløshed i landet. Saddam Hussein blev først tilfangetaget af amerikanske tropper i december 2003. Herefter indrømmede han, at han ikke havde masseødelæggelsesvåben, og han blot havde påstået dette for at skabe magt på den internationale scene. Der blev aldrig fundet masseødelæggelsesvåben i Irak. Efter krigens afslutning den 2. maj 2003 skulle USA igangsætte demokratiseringen af irakerne og ønskede at gennemføre afsaddamiseringsproces. Men modstanden mod amerikanerne steg i Irak, og angrebene mod amerikanske tropper og amerikanske civile steg.
Desuden steg kritikken af invasionen internationalt, efter at bevæggrundene for invasionen begyndte at falde til jorden. Før invasionen var 75% af amerikanerne fortalere, mens der i 2005 var flertal i den amerikanske befolkning, for at invasionen havde været en fejltagelse. Det stigende pres var medvirkende til, at amerikanerne trak sig ud af Irak. De sidste amerikanske tropper forlod Irak i 2011. Grundlaget for den amerikanske invasion var også internationalt omstridt efter krigens afslutning. 2. maj 2003. Fremtrædende amerikanske allierede støttede ikke beslutningen, herunder Frankrig og Tyskland. Den endelige beslutning om invasionen splittede derfor det internationale samfund. Med overgangen fra George Bush Jr. til Barack Obama taler man om en Obama-doktrin, hvor der i højere grad lægges vægt på idealisme og Fukuyama. I forbindelse med det arabiske forår og den efterfølgende borgerkrig i Syrien har USA og dele af det vestlige samfund været få øjeblikke fra en invasion. Mange af de samme argumenter, som brugte i forbindelse med invasionen af Irak, gjorde sig gældende. 1. Syrien var en slyngelstat, hvor terrorister havde god mulighed for at udbrede sig. 2. Masseødelæggelsesvåben, herunder kemiske våben. 3. Bashar al-Assad var en autoritær og brutal diktator, der overskred flere FN-konventioner og menneskerettigheder i hans behandling af det syriske folk. Gennem et regimeskift i Syrien kunne Syrien blive et demokratisk forbillede for andre mellemøstlige stater. Men Obama lod i sidste ende være med at invadere Syrien. Det kan anskues som et udtryk for hans idealistiske udenrigspolitiske tilgang. De demokratiske præsidenter har i nyere amerikansk historie haft en mere blød tilgang til konflikterne i Mellemøsten end de republikanske præsidenter. Dermed bliver valget af George Bush i 2000 frem for den demokratiske Al Gore et afgørende øjeblik for den offensive amerikanske udenrigspolitik i forbindelse med invasionen af Irak. Obamas tilbageholdende tilgang til Syrien viser, at han måske har lært af historien, og dermed af invasionen i Irak, der endte med en amerikansk udenrigspolitisk fiasko. Desuden kan den tilbageholdende tilgang afsløre en større betydning af Bush's skjulte dagsordner for invasionen af Irak i 2003. Olien var måske den afgørende faktor. Dermed bliver det tydeligt, hvordan vi kan lære historien, og hvor essentiel historien bliver i forståelsen af vores samtid. Iraks brutale historie og amerikansk udenrigspolitiks nyere historie havde som konklusion stor betydning for invasionen i 2003. Der kan tales om flere afgørende øjeblikke. 1. Oliens nationalisering i Irak. 2. Saddam Husseins tiltræden som præsident i 1979. 3. Første Golfkrig, herunder den iransk-irakiske krig. 4. Anden Golfkrig, herunder krigen i Kuwait. 5. George Bush indtrædelse som præsident i 2001. 6. 9/11, der indledte den amerikanske krig mod terror. Men er der et afgørende øjeblik? Findes der i hovedet et afgørende øjeblik, eller er det blot eftertidens forsøg på at systematisere historien i ønsket om at forklare begivenhedernes gang? Måske er historien i virkeligheden et samlet afgørende øjeblikke. Derved forsimples historien i forsøget på at finde det afgørende øjeblik. Vi har derfor valgt at fokusere på flere afgørende øjeblikke i amerikansk udenrigspolitiks nyere historie, såvel som Iraks nyere historie. Alle er afgørende øjeblikke, der har været medvirkende til at skabe fundamentet for invasionen. I slutningen af 2011 trak de sidste amerikanske styrker sig ud af Irak og efterlod et Irak på randen til forfald. Irak er nu 2014 præget af borgerkrigslignende tilstande. Volden eskalerede i december 2013 og nåede højeste niveau siden 2006. Irak er blevet en splittet nation med brutale kampe mellem sunni- og shia-muslimer samt spirende konflikter mellem andre grupper. Kriminaliteten blomstrer, og Irak er blevet en base for mange mellemøstlige terrornetværk. Eksempelvis er al-Qaida tredoblet i Irak fra 2010 til januar 2014. Demokratiet er stort set usynligt, og menneskerettigheder krænkes i hobetal dagligt. Er Irak ikke blevet den slyngelstat, som USA forsøgte at undgå med invasionen?